Og tak for den her mulighed for at være sammen med jer. Jeg har selv lige været på sommeroase i hele sidste uge med min kone og mine 2 børn og en ekstra teenagepige i vores campingvogn. Og det er rart at komme til ordnede forhold. Altså, jeg tror simpelthen, at missionsforbundsmennesker og baptister, de er simpelthen nogle ordentlige mennesker. Altså, alting er bare pænt og ordentligt. Folk går stille og roligt på pladsen. Der er almindelige toiletter, og der er ikke den her sådan bløde bund, som man hele tiden går rundt. Det er der faktisk oppe på scenen. Jeg ved ikke, om det er vand, eller det er eller brædder, eller hvad det er. Men det er simpelthen bare ordnet forhold. Det er sådan en fornøjelse at være her. Jeg elsker at komme rundt forskellige steder. Og jeg elsker at være sammen med Guds folk, uanset hvor de er, og under hvilke forhold de også er under. Og vi skal være sammen om en tekst. Jeg håber, I har jeres bibel med. Ellers så kan I finde jeres telefon frem og tjekke jeres sms'er og Facebook-opdateringer. I kan også følge med, hvis I har bibelen der. Min bibel, der bliver skriften mindre og mindre, og derfor har jeg taget mine briller til hjælp her. Men I har det her fantastiske tema, som hedder I åndens kraft. Og da John ringede i sidste uge, mens jeg tror, jeg stod og kogte spaghetti i campingvognen og spurgte, kan du komme? Siger det kan jeg godt, men det kan godt være, at jeg tager en gammel hest frem af stallen igen. Og den her tekst her er lidt min tekst. Og hvis I andre kan få glæde af den, så er det rigtig, rigtig dejligt. Men for mig er det blevet en af nøgleteksterne i mit liv. Det stadie i hvert fald, hvor jeg er nu. Både hvad det vil sige at være et kristen menneske, og hvad det vil sige at være et kristen fællesskab. Og det er beretningen om vandringen til Emmaus i Lukas 24:13. Og da jeg så hørte det her tema omkring i åndens kraft, så tænker jeg, hvad sker der, hvis vi læser den her tekst med den her linse? I åndens kraft. Hvad betyder det så? I de her 5 punkter, som jeg vil tage op om lidt, når vi har læst teksten. Når Jesus slår følge med os i åndens kraft. At blive hos mennesker i åndens kraft. At udlægge skrifterne i åndens kraft. At bryde brødet i åndens kraft. Og at være vidner om hans opstandelse i åndens kraft. Så ser teksten helt anderledes ud. Så kommer der en ny farve ind i den her vidunderlige tekst. Men lad os læse teksten sammen, og den kommer også op på nogle slides her. Men samme dag var 2 af disciplerne på vej til en landsby, som ligger 60 stater fra Jerusalem og hedder Emmaus. De talte med hinanden om alt, som var sket. Og det skete, mens de gik og talte sammen og drøftede det indbyrdes, kom Jesus selv og slog følge med dem. Men deres øjne holdtes til, så de ikke genkendte ham. Han spurgte dem, hvad er det, I går og drøfter med hinanden? De standsede og så bedrøvet ud, og den ene af dem, Kleofas hed han, svarede, er du den eneste tilrejsende i Jerusalem, der ikke ved, hvad der er sket i byen disse dage? Hvad da? Spurgte han. De svarede, det med Jesus fra Nazaret, som var en profet, mægtig i gerning og ord over for Gud og hele folket, og hvordan vores øverste præster og rådsherrer har udleveret ham til dødsstraf og korsfæstet ham, og vi havde håbet, at det var ham, der skulle forløse Israel. Men til alt det kommer, at det i dag er 3. dag, siden det skete, og nu er nogle af kvinderne iblandt os forfærdet os. De var tidligt i morges ude ved graven, men fandt ikke hans legeme, og kom tilbage og fortalte, at de i et syn havde set engle, som sagde, at han lever. Nogle af dem, der sammen med os gik ud til graven og fandt det, sådan som kvinderne havde sagt, men ham selv så de ikke. Da sagde han til dem, I er uforstandige, så tungnemme til at tro på alt det, som profeterne har talt. Skulle Kristus ikke lide dette og gå ind til sin herlighed? Og han begyndte med Moses og alle profeterne, og udlagde for dem, hvad der stod om ham i alle skrifterne. De var næsten fremme ved den landsby, de var på vej til, og Jesus lod, som om han ville gå videre. Men de holdt ham tilbage og sagde, bliv hos os. Det er snart aften, og dagen er allerede gået på held. Så gik I ind for at blive hos dem. Og mens han sad til bords sammen med dem, tog han brødet, velsignede brødet og gav dem det. Der åbnedes deres øjne, og de genkendte ham, men så blev han usynlig for dem. De sagde til hinanden,
brændte vores hjerter ikke i os, mens han talte til os på vejen og åbnede skrifterne for os. Og de brød op med det samme og vendte tilbage til Jerusalem, hvor de fandt de 11 og alle de andre forsamlede som Herren. Ja, vi stopper bare der. Det her er beretningen om, hvordan Jesus kommer og møder de her disciple. I den her tekst, der står der, at de er på vej til Emmaus. Hvis man ser i Markus evangeliet, så står der, at de var på vej ud af landet. Og så kunne man sige, var evangelisterne uenige om geografiundervisningen. Var det ikke helt styr på, hvor det var, Jesus var på vej hen, eller hvor de her var på vej hen. Men pointen er i virkeligheden den samme. De her 2 disciple, de er på vej væk. De har vendt ryggen til det hellige sted, til Jerusalem, der hvor alle de her begivenhedsrige dage havde udspillet sig. Alt det, de havde håbet på, alt det, de havde regnet med, var ikke sket. De havde vendt ryggen til og var på vej væk. På vej ud i verden. Og lige der, så kommer Jesus selv og slår følge med dem. Og det befriende i den her tekst er, at Jesus, han både er den, som møder sine disciple i menighedens midte. Kristus kommer og er sammen med sine disciple, da de mødes. Men han er også den, som går ud på vejen for at møde dem, som har vendt ryggen til det hellige og på vej væk. Han kommer til dem for at drage dem, for at de også skal få et møde med ham. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jo, jeg kan se, at du sidder på en stol lige nu. Men jeg kunne godt tænke mig at stille et spørgsmål. Hvor er du i virkeligheden på vej hen? Det kan godt være, at du sidder her. Det kan godt være, at du har tjekket ind til endnu et møde, men du er i virkeligheden ved at tjekke ud. Du er måske ved at tjekke ud af din kirke. Du er måske ved at tjekke ud af dit ægteskab. Du er måske ved at tjekke ud af den tjeneste, du står i. Du er måske ved at tjekke ud af det, Gud har sat dig til at gøre. Og tænker, næste gang, når vi kommer over den her lejr, når vi får lidt mere ro på det, så er jeg også på vej væk. Jeg skal ikke stå og drive sjælesorg heroppe på scenen over for så mange mennesker, men jeg kunne godt tænke mig, at du lige standser et øjeblik ved det her faktum, at uanset hvor det er, du er på vej hen, så kommer Kristus til dig nu. Kristus kommer til dig, som måske har vendt ryggen til det hellige. Vendt ryggen til det, Gud vil for dit liv. Kristus er den, som kommer til dig. Det handler ikke om alt det fantastiske, du skal udvirke for ham lige nu. Må dit hjerte bare gribe den virkelighed, at han kommer til dig nu. Lad os bare være stille et øjeblik og tage det her ind til vores hjerter og siger, Herre, du kommer til os nu. Du kommer og møder os. Og nogle af os er måske i virkeligheden ved at vende ryggen til det hele. Nogle af os har også mistet troen og er desillusioneret på vej væk. Men Herre, du er den, som kommer til os. Du kommer for at slå følge med os. Og Herre, du kommer til os der, hvor vi virkelig er. Ikke der, hvor vi burde være, men der, hvor vi faktisk er. Amen. Og når Kristus, han kommer til os, så gør han det på samme måde, som han gjorde det her i den her fortælling om vandring til Emmaus. Jesus kommer, han som ved alt, er alligevel den, der tager den spørgendes position. Ham som ved alt, spørger til dem og siger, hvad da? Hvad er der sket? Og de giver sig til at fortælle om alt det, de havde sat deres håb til. Alt det, som var brast. Og så kommer det, som er så hjerteskærende. Og vi havde håbet.
at det var ham, som skulle forløse Israel. Jesus ved at lytte, åbner han op for deres bristede håb, deres knuste forventninger. Alt det, de havde regnet med, rører Jesus ved. Han rummer dem i deres håbløshed. Han rører dem der, hvor de har opgivet håbet. Og kære venner, jeg tror, at det her er en vision for, hvad vi også skal som kristne menigheder. Vi skal være med til at holde håbet for dem, som har opgivet håbet. Min kone er psykolog. Det kræver det nok også at være gift med mig til tider. Men hun siger, at der er et udtryk inden for psykiatrien, som hun har arbejdet i, hvor man taler om at være et vikarierende håb. Altså at være dem, som holder håbet for den, som ikke længere kan håbe. Der er mennesker, som end ikke orker at håbe længere. Og vi kan være dem, som tør at røre ved menneskers håbløshed. Ved de bristede håb og drømme og længsler. Alle de uudfriede drømme, som mennesker bærer på. Arbejdsløsheden, barnløsheden, deres mislykkede tjeneste, det mislykkede, perfekte familieliv. Det er alle vegne. Og spørgsmålet er bare, tør vi at røre ved det? Tør vi at tage Jesus position, som lytter og giver mennesker lov til at tale om det, som er allermest smertefuldt i deres liv? Det er det, Jesus gør. Og ånden giver os kraften til at gøre det. For 3-4 uger siden, lige inden min ferie, der havde jeg uden sammenligning den sværeste begravelse i mit liv. Jeg skulle lægge en ung mand på 23 år i graven. Det var nok den sværeste arbejdsdag, jeg nogensinde har haft. Og når man er færdig med det, og man kommer hjem, og dagen efter, så sidder sådan nogle ting stadigvæk i kroppen, og man har lyst til bare at gemme sig. Så dagen efter går jeg selvfølgelig bare stille og roligt ned til bageren i joggingsbukser, og hvem er den første, jeg møder i køen hos bageren? Det er den her mor. Og jeg vil sige, at jeg var så klar til at gå en bue hele vejen udenom forretningen og gå ind igen. Og lige der har man de her magiske små sekunder, hvor man skal beslutte sig, hvad det er, man gør. Og denne gang gjorde jeg det, jeg virkelig skulle gøre, nemlig gå hen og bare tage fat i og sige, hvordan står det til? Kom igennem dagen i går. Og vi fik den her snak. Og jeg tror, at ånden, det som ånden giver os, det er, at den gør det ikke for os. Ånden er nærmest som sådan en hjælpemotor, I ved, man kan få på en cykel. Du er nødt til selv at træde pedalerne, før den virker. Hvis vi bare sidder med hænderne i skød og tænker, så kommer ånden, og så går vi til endnu et, lad os fylde ånden møde, og så får vi mere ånden, og så gør det helt af sig selv. Nej, det kommer ikke af sig selv. Ånden kommer, når du flytter dig. Den flytter dig ikke op af stolen. Disciplen var nødt til selv at flytte sig ud i verden i åndens kraft. Men de var nødt til at få måsen op og komme ud af døren og komme afsted. Men ånden giver os det ekstra lille puff. Måske var det ånden, der lige gav mig det der lille puff hos bageren, der gjorde, at jeg ikke gik udenom. Men ånden vil sende os afsted med mod til at røre menneskers håbløshed. Og Jesus, han bliver hos de her mennesker. Det er sådan lidt pudsigt i den her beretning, at han går med dem her, og så ser det ud som om, han vil gå videre. Og så tænker man, kan vide, hvis han har gjort det. Altså, men de spørger, nej, bliv hos os. Det er snart aften, og dagen er allerede gået på held. De spørger Jesus om at blive. Bliv hos os. Vi har brug for at blive hos mennesker. Blive i deres liv. Have relationer, hvor vi bliver i relationerne. Bliver i vores menigheder. Bliver i vores fællesskab. Og bliver hos mennesker. Jeg tror ikke på, at der kommer et eller andet nyt koncept, der skal redde kirken i den vestlige verden. En eller anden ny smart bog eller teori. Men jeg tror på dybe, ægte relationer, hvor vi vil røre ved menneskers livs smerte. Fællesskab, hvor vi virkelig tør at røre ved det, som er brast, og ved det, som er gået i stykker. Det er det, jeg har forsøgt at skrive om i den bog, som John
nævnte, som i virkeligheden også er inspireret af den her Emmaus-fortælling, som handler om mennesker, for hvem livet er gået i stykker. En af karaktererne har oplevet en dyb, dyb smerte i sit liv, og han oplevede ikke længere, at der var plads til ham i den menighed, hvor han hørte til. Fordi der skulle altid gives en mening med det. Gud skulle altid have ære. Gud skulle altid løftes op ud af enhver tænkelig situation. Alting skulle bare passe sammen. Og det dør den her unge mands tro i. For han kan ikke bære den her store tragedie og bære, at ligningen altid skal gå op. Sådan er der mennesker, som på samme måde som Emmausvandringerne har lagt ryggen til det hellige og gået ud i verden. Jeg tror, du kender nogle mennesker. Jeg kender mennesker. Og det er noget, som smerter mit hjerte. Det er de mennesker, som I ved, som engang sad sammen med jer på sådan et slags møde her. Som engang hørte til jeres menigheder, som også er gået ud i verden. Jeg tror på, at Gud kalder os til at række ud. Og jeg tror, at Gud giver os på hjerte at lade mennesker fortælle deres historie. Og da jeg begyndte at røre ved den her problemstilling om, hvorfor nogle mennesker forlader fællesskab, forlader troen, så blev jeg klar over, at jeg havde ikke lyst til at lave noget som helst studie. Jeg havde lyst til at fortælle historien om 3 mænd, som oplever, at livet bliver svært. Og jeg tror, der ligger en enorm forløsende kraft i at lade mennesker fortælle deres historie, som den er. Som Jesus gør. Han åbner deres liv op, og han bliver inviteret ind, og han bliver hos dem. Han har åbnet deres liv op, og det er udgangspunktet for, at han netop kan åbne skriften for de her mennesker på vejen. Og de siger, brændte vores hjerter ikke, da han åbnede skrifterne for os. Jesus holder bibeltimen for disciplerne. Og der står, at han udlagde for dem, hvad der stod om ham i alle skrifterne. Jesus holder bibeltimen om sig selv. Forestil dig lige, at Lone og John, de skulle invitere Helligånden til at komme her i aften. Nu håber jeg også, at han er kommet til sted her. Men sådan lige ringede op til Helligånden og sagde, kære Helligånden, jeg hører, du kommer og taler på vores sommerstævn der. Kunne du ikke lige give os et hint om, hvad du taler om, så lige lovsangslederen ved det? Så vil Helligånden sige, jamen, jeg vil tale om Jesus. Jeg vil så gerne tale om Jesus. Der er ikke noget, jeg hellere vil, end at tale om Jesus. Jesus siger, men talsmanden Helligånden, som faderen vil sende i mit navn, han skal lære jer og minde om alt, hvad jeg har sagt. Helligånden vil så gerne fortælle os om, hvem Jesus er. Og her udlægger Jesus skrifterne og fortæller om ham selv. Han forkynder budskabet om Jesus. Der er rigtig meget forkyndelse i dag, som har flere gode råd, end de har flere gode nyheder. Der er så meget 5 trin til et bedre, perfekt liv. 3 måder at få mere succes, eller være mere kraftfuld. Eller hvis du bare gør det, så går det sikkert bedre med det og det og det. Jeg er så træt af det. Og jeg oplever mig mere bebyrdet, når jeg går fra sådan et møde, end da jeg kom. Der var rigeligt nok at bære i forvejen, og så for at vide, så kan du også gøre det for at få succes. Jeg trænger, og jeg tror, du trænger til at høre budskabet om Jesus, der kan løfte dit hjerte op, løfte dig ud af dig selv og dit centrering om din egen lille navle. Vi trænger til at høre de gode nyheder og så færre gode råd. Det kan de få i DSB-kiosken i alle de der hjælp dig selv bøger. Men hvis ikke kirken, hvis ikke præster forkynder evangeliet om Jesus, som sætter hjerterne i brand, så kommer de til at brænde for alt muligt andet. Vi har brug for, at det er Jesus, der bliver løftet op. At det er ham, vi ser. Og det er min største drøm for, at når du går ud her i aften, det er ikke, at du kan huske noget som helst, men at du har en lidt mere klar vision af, hvem Jesus er. At du ser ham bare en lille smule mere tydeligt. At du erfarer, at han kommer til dig, der hvor du er på din livs vej. At du ser, at Jesus kommer til dig
Ikke med en selvhjælpsbog, men med de gode nyheder. De gode nyheder om en Gud, som bøjede sig ned. En Gud, som gav afkald på sig selv. En Gud, som opgav alt, fordi han elsker dig. Og han elsker den verden, han har skabt. Han åbnede skrifterne. Vi har brug for at åbne skriften for os selv og sammen med andre mennesker. Og vi har brug for at give den videre til en generation af børn og unge. Vi har brug for at give Bibelen videre. På Sommeroas er næste års tema genopdag Bibelen. Fordi der er et kæmpe behov for at kende Bibelens Gud. Ikke den Gud, som vi selv opfinder og som vi skaber i vores eget billede, men et møde med Bibelens Gud. Efter Jesus har lyttet ind til dem, efter han har åbnet skrifterne, så bryder Jesus brødet. Han kommer til dem, og det er der, hvor brødet bliver brudt, at de i virkeligheden ser, hvem han er, hvis I lægger mærke til det. Indtil da har deres øjne holdtes til, men de ser Kristus, da brødet bliver brudt. Han kommer selv til stede, og han åbenbarer sig for sine disciple. Og derfor var jeg helt vild med den her tanke om, at det var den her aften, hvor der også skulle være den her nadverfejring. At vi får lov til at se Kristus. Vi får lov til at erfare, at han kommer os nær. Og nadveren er ikke bare et eller andet måltid om noget, der skete engang. Men kære venner, nadveren er et billede på hele dit åndelige liv. For det første at være velsignet. Vi er udvalgt af Gud. Ved ånden er vi både udvalgt og velsignet. Men vi er også brudt. Jeg ved ikke, om jeg må det her ifølge mødelederne. Men vi er brudt ved ånden. Ånden bryder os. Og vi er rakt videre til verden. Vi bliver selv det brød, som vi selv har spist. Nu bor Jesus i os, og vi bliver hans legeme i den verden, som Gud elsker. Det er ikke bare et mindemåltid. Kristus er virkelig nær. Han giver sig selv, og vi får lov til at se ham, og vi får lov til at gøre det samme. Dele måltidet med mennesker. Vi er udvalgt ved ånden. Vi er velsignet ved ånden, men vi er også brudt ved ånden. Hvis vi ikke brydes, så kan vi ikke blive givet til verden. Og til slut, passer det ikke meget godt? Jo, det passer meget godt. Der er 2 mødeledere på mig her. Jeg ved ikke, hvorfor plejer der at være 2 mødeledere på, eller det? Når det er okay. Ja, de har fået lige nikket der. Tak skal I have. Den sidste. De har mødt den opstandne. De har fået lov til at åbne for deres bristede håb, deres smerte. Kristus har åbnet sit ord. Og jeg tror, der er en eller anden stor hemmelighed i det her, at hvorfor skulle i alverden skulle mennesker åbne deres liv, hvis vi ikke vil åbne os selv for deres liv, for det, der sker. Han møder dem, han åbner ordet, og han sender dem tilbage. De går tilbage til de andre disciple og vidner om, at de har mødt den opstandne. Ånden giver os kraft til at være vidner, til at bringe godt nyt. Men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og Judæa og i Samaria og lige til verdens ende. Han sender os ud. Han sender dig tilbage til dit eget Judæa, dit eget Samaria. Eller som ånden lidt senere i Apostlenes Gerninger gør til Filip. Ånden sagde til Filip, gå hen til den vogn og hold dig tæt op ad den. Så hvad er det for en vogn, ånden kalder dig til at holde dig tæt op af? Hvilke mennesker er der i dit liv,
som har vendt ryggen til det hellige, som er gået ud i verden. For nogle af jer er det jeres børn. For nogle af jer er det jeres søskende, jeres forældre, jeres bedste venner. Og smerten er næsten ikke til at bære. For nogle af jer. Bring den smerte til Jesus. Til ham, som selv går ud og møder dem, som er gået ud i verden. Søg også forbønnen lidt senere, den kommer, og nævn dem, som I elsker så højt, som har vendt ryggen til det hellige. Nævn dem for Gud, og nævn dem for nogle forbedere. For nogle af jer er det jeres nogle nære relationer, som overhovedet ikke kender Gud. Som I længes så utrolig meget efter, skal få et møde med Jesus for første gang. Og nogle andre af jer er brug for at blive sendt tilbage til jeres menigheder, til jeres relationer, der hvor I måske eller nogle andre er ved at tjekke ud. Ånden vil sende os. Ånden vil fylde os til at gå i hans kraft. Jesus slår følge med os. Jesus kalder os til at blive hos mennesker. Jesus kalder os til at åbne skrifterne for andre mennesker. Til at forenes i måltidet og til at være vidner om hans opstandelse. Det er rigtig gode nyheder. Lad os bede. Jesus, vi trænger til at se dig. Vi trænger til, at du kommer og slår følge med os. Os, som er på vej væk. Os, som er ved at tjekke ud, eller os, som bare ikke orker mere. Vi trænger til nu at erfare, at du kommer, og du møder os ved din ånd, i det brød, i den vin, vi skal dele med hinanden. Her vi trænger til, at du fylder os med dit liv. Med alt, som kommer fra dig. Alt godt for dig. Og her vi trænger til, at du sender os ud på ny. Ikke ved vores egen fortræffeligheder, men ved din ånd. Amen.